Er der nogen, der spiller harmonika her? Jamen, det er da bare at begynde. Børnene, spiller I noget? Hvad spiller du? Det var godt. Bliv med med det, fordi det er jo musikken redder til ens liv. Ja. Ja, fordi ordet, det har store problemer med, at man tænker på, hvad er konsekvensen af de ord, vi siger til hinanden. Så vi skal lave tre ord op. Forbrug og vækst og konkurrence, det skal laves op til ydmyghed, nøjsomhed og næstekærlighed. Så hvis I synes om det, så klapper vi på alle lads. Er I med på det? Ja, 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 ja. Så ser vi, om jeg kan akkompagnere.